Hej og velkommen til Gardiner og Solfilm.dk. Vores koncept er egentlig ganske enkelt. Du bestiller en tid, hvor en af vores dygtige gardinkonsulenter kan komme hjem til dig via kontaktformularen her på siden. Herefter kommer vi kørende med vores store udvalg i alle regnbuens farver. På den måde kan du se de forskellige farver og materialer direkte hjemme i din egen stue. Vi kører ud i hele landet og med prisgaranti. Drømmer du om at puste nyt liv i dit hjem? Hos Gardinbussen har vi et stort og attraktivt udvalg i alle prisklasser. Vi har alt. Både til stuen og køkkenet, til soveværelse og badeværelset, og vi har helt sikkert også en løsning, der vil passe ind i din bolig. Kort fortalt er Gardinbussen din rullende gardinbutik, der kommer hjem til dig. Gardinbussen kører i hele Danmark og forsyner private og erhverv med gardiner, der passer til den enkeltes behov og ønsker. Når du har fundet den rigtige løsning, går vi i gang med at producere gardinerne, så de passer 100% til netop dine vinduer. Efter produktionen får du igen besøg af vores gardinkonsulent, som monterer gardinerne for dig. Med en løsning fra Gardinbussen er du helt sikker på at få en skræddersyet og professionel løsning til en meget fordelagtig pris. Gardinbussen tilbyder prisgaranti på alle vores produkter. Hvis du finder produkter af samme kvalitet billigere et andet sted, så matcher vi denne pris 5% rabat. Derfor kan du ikke finde billigere gardiner end hos Gardinbussen. Bestil Gardinbussen, nye gardiner leveret direkte hjem til dig, eller læs mere på vores hjemmeside Gardiner og Solfilm.dk.